Denne øvelse har til formål at træne dine baller og bagsiden af låret. Der findes forskellige variationer af denne øvelse. Her vises basisudgaven. Læg dig på ryggen med bøjet ben. Fødderne i gulvet med hoftebreddes afstand. Og placer armene ned langs siden med håndfladerne i gulvet. Start med at trække vejret ind. Løft bagdelen så højt du kan, og hold stillingen på skuldre og fødder, mens du puster ud. Sænk nu langsomt bagdelen, uden at komme helt ned til gulvet. Gentag herefter øvelsen.